Hej alle sammen og velkommen til denne her aftenvideo på denne her lørdag. I dag skal vi rive en sandwich til aftensmad. Thomas er i fuld gang, solen skinner derude, og vi har haft en rigtig hyggelig dag med vores voksne datter Simone, som kan føde når som helst. Og vi glæder os så meget til at blive bedsteforældre igen. Det bliver fantastisk. Men lige nu leger Sofia med Milla. Hvad har du fundet? Sofia, hun kan ikke se fisken. Jeg vil gerne. Har du set, at Sofia har dekoreret sit værelse med Malle? Hun er blevet inspireret af dig. Det er derfor, jeg har så mange billeder på min væg. Malle har også rigtig mange billeder på væggen. Vi købte den der til Millas fødselsdag. Altså, det eneste, der rigtig har fundet, det er Fluffy. Hun er bange for den. Nå, det var meningen, man skulle kunne lege med hunden. Det kalder hun også, om vi er bange for den. Kom så, Malle, få dem til at løbe efter dem. Hun gider ikke. Gider det slet ikke lege med fisken, Malle? Ej, Milla, se hvor sjovt det er. Du skal bare hænge en god bid på, du, så skal jeg love dig for, at de kommer efter fisken. Nej, jeg skal få sådan en bise. Ja, det tror jeg også. Åh, se. Ja, det er dit. Kan du spise den? Kan du tage fisken? Så ser vi, om hun ved, når hun skal lege med den. Jo, se. Nu forstår hun det legetøj. Ej, nu skal du ikke klø dig i numsen, du. Det er fisken, du skal fange. Prøv igen, Malle. Carla, du snorker som en bjørn. Ja, tag den. Tag fisken. Den er sjov at lege med. Hej. Altså, det er ikke fordi, de er helt vilde med det legetøj, vi køber, Malle. Det er nok heller ikke en kat. Det er også til en kat, men jeg tror... Prøv med Fluffy, hun er den yngste hundevalg, vi har. Det kan være, hun synes, det er sjovt. Fluffy, kom! Hvor er Fluffy? Hun slikker på den anden. Fluffy, kom! Kom over til Malle. Se, hvad Malle har. Fluffy, kom. Kom så, Fluffy. Fluffy, se. Fluffy, god. Kom, Fluffy. Fluffy. Hvorfor reagerer hun? Jeg ved det ikke, Malle. Ej, hvor der dufter, Thomas. Det var godt. Er der ben i ribbensandwichen? Ja, der er lidt ben i. Eller ribbenstein. Det var lige ved at skære ud her. Ja. Så. Jeg synes nærmest, at dufter ligesom, når det er jul. Ja, ja. Det er dejligt. Ja. Så er det så godt ud, ikke? Jo. Og sværen der. Sværen ser spredt ud. Ja. Det er dejligt med ribben sandwich. Det er altså også lang tid siden. Ja, det synes jeg. At vi har fået det. Det er så godt, ikke? Og så rød kål, ikke? Har den fået nok? Jeg synes ikke, den har været i ovnen så længe. Ja, den har fået en time. Så det er fint. Det er fint. Det er perfekt. Glæder mig til at smage. Nå, Sofia, så er der aftensmad. Og skal den ske til den der? Der er ribbensteg der, og vi skal have mirakelvæb i. Men der er én ting, vi har glemt, Malle og Fia. Kan I se, hvad vi har glemt? Det var så ærgerligt. Ej, du skal da ikke både have bøf og ribbensteg i maden. Kan du se, hvad vi mangler på bordet, Malle, vi har glemt? Cola! Jamen, det har vi ikke haft i weekenden. Der har vi kun drukket vand. Det er noget, der skal ind i burgeren. Nej. Jo, vi skulle kunne. Vi mangler salaten. På en måde. Ja. Nej, det er noget, man plejer at spise i flæskestegssandwich. Det er rødkål. Ja, rødkål. Ja, tror I ikke, vi har glemt at købe rødkål. Og syltet... agurksalat. Agurksalat, ja. Det er ikke meget. Ja. Vi prøver at lave en lækker sandwich alligevel. Og Malle er godt i gang. En burger, ja. Ribbens burger. Ja. Ja. Man har lavet en bøflang. Mm. Og hvordan gik det, da I sov sammen? Ligger I SF5? Jeg har hørt, I var at lave popcorn. Mm. Det lød så hyggeligt. Jeg synes, det er så hyggeligt, når I sover sammen. Ja, det er mit. Du kan også bare bruge den her. Jeg synes, det er hyggeligt, når I som søskende holder sammen og ligger og sover sammen og ser film sammen. Vil I have så? Nej. Ja, du skal lige passe, at du siger nej. Hvad, Sofia? Ja. No. Må hun, Malle? Det ved jeg nu ikke. Oh my god. Nå, I må se på det senere, ikke, Sofia? Ja. Nej, det skal være nu. Ej. Det er så nu.
Nej, man skal finde ud af det. Ja. Jeg tror også, det er noget med, de plejer lige at skulle blive enige om at se det samme fjernsyn. Nej, vi ser ikke fjernsyn. Kan vi se ikke fjernsyn, når I sover sammen? Altså, jeg ser på fjernsyn hjemme hos mig. Altså, inde hos mig. Hjemme hos mig. Hjemme hos mig. I bor faktisk sammen. Ja. Ja. Det ved jeg godt. I naboer. Men det, jeg vil sige, var, I sidder på jeres iPad. Malle har kun mobil, men hun har meget snart en iPad. Ja, det var ikke så længe. Malle får på forskud fødselsdagsgave også, Malle. Og det kommer lige om lidt. Ja, kommer næste uge. Ja, det kan jeg godt forstå, du glæder dig til. Yes. Må jeg godt få to af de der? Altså en til at spise og en til at løbe. Ja. Og vi skal have vitaminpiller. Så, ja. Far siger, at det, jeg laver en video, der kom på i dag på gamingkanalen. Ja, den hedder Pet Simulator. Ja, hvad går den ud på? Må jeg lige tage mig? Selvfølgelig. Må jeg lige tage noget at drikke? Ja, ja. Så altså meget godt ud. Vi skal bare lige have skåret. Vi har noget gurk, så vi kan også, I kan okay. også få gurk altså, i. Altså, ja. Det går ud på, altså man har sådan nogle dyr, eller man skal købe nogle dyr, så man skal egentlig bare prøve at få nogle penge, så køber man nogle æg, og så kan ens dyr hjælpe med at få penge, så kan man købe alle mulige nye baner, man ja, sige. Ja. Og så kan man få sådan flere penge, og så er der sådan... Ja, det er lidt svært. Du kan også købe flere æg, flæsner og dyr. Ja. Nå. Det er også det, jeg har sagt. Det lyder rigtig sjovt. Og det var den video, der kom på i dag, ikke? Jo. Oh my god, der er ikke noget. Jeg synes, det var rigtig sjovt spil. Det skulle vi have spillet for længe. Men der er nok, Sofia. Nå? Synes jeg. Ja, nu er der også agurk og salat. Ja. Så bliver det lidt spændende. Malle kan ikke lide salat. Må du ikke have agurk i, Malle? Jeg kan ikke lide salat. Jeg kan godt lide det der. Nå, gurkskiver, det er lækkert, ikke? Jo. Er det gurkskiver? Nej, tak. Nå. Så bliver maden lidt mere spændende, Malle. Bliver den, ikke? Jo, faktisk. Godt. Ej, jeg døber altid med fingrene i. Så, nå, ja. Nu tror jeg, vi slutter den her video af. Vi skal lige se, når du slår din mad sammen. Ja, skal jeg slå den sammen? Mor, du må jeg se det? Voila. Den ser lidt flademast ud, gør den, ikke? Jeg havde heller ikke puttet så meget i, vel? Hvad er det, kunne du i? Et stykke ribbensteg. Oh. Ja, det er vist det. Og det der. Oh, oh my god. Hvad hedder den? Mirakelvip. Og agurk måske? Nej, det tog du ikke. Ja. Jeg mener, det der og restaurant. Remoulade. Ja. Ikke remoulade. Okay. Jeg kan lide det her. Okay. Sådan der. Nu blev Thomas. Wow. Det blev særligt sværdigt. Så blev du alligevel en god aftensmad. Ja, det ikke. Men tak, fordi I så med på den her aftenvideo. Håber, I husker at abonnere og trykke på klokken, fordi vi prøver at lave rigtig mange videoer til jer. I hvert fald, når der sker noget i familien, så plejer vi at optage. Tak, fordi I så med, og rigtig god aften. Hej, hej. Thank you.